Angel, hvordan synes du selv, det går? Der står du flot. Det var du altså selv ude om, det der. Det ved du godt, ikke? Jamen, jeg kommer og redder dig. Altså, hvorfor er det, du er så Så striler jeg lige op. Så nu gør han det igen. Så kan I se, hvad der er, han sådan. Se, nogle gange, ikke også, så er du simpelthen jordens største kluder, Mikkel. Hvordan synes du selv, det går? Begge dine kæder er på den ene side nu. Ja. Du er en ged. Lad være med det. Jeg kan ikke komme rundt, for jeg er for fed. Kan du komme rundt, tykke? Okay, kom rundt. Ej, jeg skulle lige sprutte. Ej, hvor du underlig. Du må ikke vise det til nogen. Er du Stine? Ost! Kom så, Ost! Nej, det handler ikke alt om dig. Gå væk. Ost. Hej, Peter. Jeg er meget sulten.